Okay, nu er mig og Ole. Vi har lavet fødselsdag. Jeg ved ikke engang, hvor Pels den fødselsdag. Og Pels, det er et eller andet lort, som vi fejrer og alt muligt lort. Det er så kedeligt, man skal lave alt muligt med bind for øjnene og så dit og dat. Altså, det er mere sjovt end skolen. Stadigvæk. Og det hader sig i skolen. Og det samme med ham. Ole. Ja. Vi har luftet sammen. Vi bliver nok herude hele tiden. Vi gider igen. Det er alligevel også noget lort, så... Du skal ikke gøre dig til det. Er det her ikke egentlig det sidste time, vi har? Jeg tror jeg. Men vi har jo fået en ny skole at gå på, Næs Nødskole. Ja, og jeg har lagt bjerget ud på Instagram. Så hvis du er der. Og jeg kan lige vise den til jer. Mand, der kommer ind på nu. Se. Det her er fucking hele skolegården. Den er vild. Og det der er en kæmpe bjerg. Ja, det ligger inde på Instagram, hvis du følger mig. Du skal give ham et like. Inde på YouTube, må jeg ikke være seriøst brug for noget likes og alt muligt andet, så... Yeah. Giv ham et like. Og nu er der en deroppe på bjerget lige nu, hvis I kan se det. Jeg aner ikke engang, om I kan se det. Så. Hvis I ikke kan, så det er bare øv. Okay, lad os vise lidt på en bedre sigte. Lige her. Der er dyrt der. Jeg tror ikke Kasper. Nu prøver Christian komme op. Han der sådan, der sagde, som der prøvede at række fuck i sidste video. Ikke der ham, men ham her. Den skøre. Hold kæft! Ja, så siger vi det. Farvel. Giv ham et dislike. Nej! Giv mig like, tak. Og hvis I ser den her video, Hvad er bed om at give like, så... Peace.